Hej og velkommen til endnu en video om lægemidler. I dag der er det hovedgruppe J, og det er infektionssygdomme og behandling af dem selvfølgelig. Mit navn det er Niels. Lad os komme i gang. Så først et lille overblik. Vi starter med at komme ind på, hvad antibiotika det egentlig er. Så kommer vi ind på de forskellige typer af antibiotika, derefter antivirale midler og til sidst fungicide midler. Men ja, altså, hvad er antibiotika? Det ligger en smule i navnet. Anti, det er imod, og biotika, det er det levende, så det er imod det levende. Det er selvfølgelig ikke alt levende, det er bakterier. Og det er bakterier, som dem vi ser her for eksempel, det er nogle illustrationer. Vi har nogle gram-negative stave her, så har vi nogle gram-positive kokker, som vi kalder det. Og det er dem, de virker mod. De virker ikke imod virus, svampe og parasitinfektioner. Der har de ingen effekt. Og de virker heller ikke mod vores egne celler, skal man tænke på. Så virus, en almindelig forkølelse, der vil antibiotika ikke have nogen effekt. Så der er også svampeinfektioner og parasitinfektioner, som sagt. Og man forbinder måske antibiotika meget med penicillin. Og det er også rigtigt nok. Penicillin det er et antibiotika, men der er også en lang række andre. Nogle af dem er makrolider, sulfonamider, metronidazol, og der er også en god række flere, men dem kommer vi ikke lige ind på i den her video. Men ja, altså først vores penicilliner. Og hvordan virker penicilliner? For at finde ud af det, så skal vi lige prøve at kigge på, hvilke type celler som bakterier de er. Bakterier, det er encellede organismer. Et menneske består af mange, mange milliarder, men en bakterie, det er en encellede organisme. Og det er også en anden type celle. De menneskelige celler, det er dem, vi kalder eukaryoteceller. Bakterier, det er prokaryoteceller. Så de har sådan en helt anden opbygning. Og hvis vi lige prøver at zoome ind her og kigge, så er det det her stykke, vi kigger på her. Og vi kan godt se, i det menneskelige celler, der vil vi kun lige have den her ene dobbelt fosfolipidmembran. Men i bakterier, der har vi altså også den her cellevæg, som vi ser her. Og så i gram-negative bakterier, der har vi så også yderligere en cellemembran, dobbelt fosfolipid cellemembran herude. I gram-positive bakterier, der vil vi bare have en større cellevæg her, og så vil vi ikke have den her. Men penicilliner, de virker så ved, at de angriber den her cellevæg. Og det gør de ved, at de angriber syntesen, altså dannelsen af selve cellevæggen. Og der har vi til at hjælpe med at danne vores, eller bakteriens cellevæg, et enzym, der hedder penicillin binding protein. Og penicillin, det kan binde til det her penicillin binding protein, og så hæmme det, inhibere det, altså stoppe det. Og så når det bliver stoppet, så kan vi ikke få dannet den her cellevæg. Så bliver den ustabil, og så bliver den ødelagt. Når den bliver ødelagt, så kan vand fosse herfra og ind i bakterien. Og så kan man forestille sig lidt som sådan en vandballon, der bliver fyldt med vand, og den bliver ved med at blive fyldt med vand. Til sidst så kan den ikke holde mere, og så springer den. Og så dør bakterien altså. Det kan den ikke holde til. Og det er sådan penicilliner, de virker. Og der er også flere typer penicillin. Vi har vores smalspektret penicillin. Det er for eksempel primcillin. Så har vi bredspektret penicilliner. Det kunne være amoxicillin. Og det handler jo om, hvor mange forskellige typer celler, de kan, eller bakterier, at de kan virke på. Så har vi penicillinase, stabile penicilliner. Og der er så nogle, det er penicillinase. Der er nogle bakterier, de kan danne det her penicillinase. Og når de gør det, så bliver de resistente over for nogle typer penicillin. Og det skyldes, at det her penicillinase, det er simpelthen, hvis man giver noget penicillin, så penicillinase, det går simpelthen hen og nedbryder penicillinen. Og så kan penicillin selvfølgelig ikke virke. Så penicillinase, stabile penicilliner, det er altså penicilliner, der er stabilt over for det her, hvor at det ikke bliver nedbrudt af det her penicillinase. Det er for eksempel dicillin. Og så har vi penicillin med særlig virkning på gram-negative stave.
En typisk infektion er urinvejsinfektion, og der er det ofte E. coli-bakterien, der er skyld i den. Det er en gram-negativ stav, så her giver man selexid ofte. Og det er det, vi også kalder pivmethylinam. Det er det inaktive stof, og så selexid, det er præparatet. Men det er i hvert fald meget brugt til urinvejsinfektioner. Så har vi makroliderne. De hæmmer proteinsyntesen i bakterien. Og vi prøver lige at zoome ind igen her. Vi har jo vores DNA heroppe. Og vores DNA, når vi skal ligesom få oversat vores DNA og få noget ud af vores DNA, så kommer der jo, så bliver der lavet en mRNA-streng, messenger RNA. Den kommer så hen, og så bliver vores DNA aflæst, og vi får den og den her mRNA-streng. Den kommer så ud til ribosomerne, hvor den så bliver oversat, og vi får dannet vores rækker af aminosyre. Og det til sidst bliver så til proteiner, og de styrer så en hel masse processer i bakterien. Men hvis vi ikke kan få dannet vores proteiner, så kan bakterien, cellen, ikke fungere, og så dør den. Og det er den måde, at makroliderne virker på. De kan bruges ved penicillinallergier. Og her er der lige også en vigtig ting. Penicillinallergi kan måske komme til at blive brugt lidt i flæng, hvis man for eksempel har fået penicillin, og så har man fået kvalme af det. Så kan man måske have nogle symptomer ved at få penicillin, men man har ikke penicillinallergi. Penicillinallergi, det er hvor man er i risiko for at få et anafylaktisk chok og komme i en livstruende tilstand. Så man skal passe på med at bruge penicillinallergi. Men hvis man har penicillinallergi, så kan man bruge makrolider. Det kan fx være azithromycin. Det kan også bruges til klamydia, især ved patienter med lav compliance. Man bruger det ikke mere som generel behandling, det har man gjort. Men ved patienter med lav compliance, altså den her, hvor villige er patienterne, hvor stor chance er der for patienterne, de følger lægens anvisninger. Hvis den ikke er så høj, så kan man bruge den. Og det er fordi, at den er en kur, hvor man skal tage to piller på én gang, og så er det det. Og den alternative kur, det er to piller om dagen i 7 dage, og det er jo noget mere omfattende at skulle igennem. Så har vi vores sulfonamider, og de hæmmer dannelsen af folsyre. Og folsyre, det er en vigtig del i dannelsen af de her nukleinsyre. Og nukleinsyre, det er jo vores A, T, C og G, som danner vores DNA. Og hvis vi ikke får dannet den her folsyre, så kan vi ikke få dannet de her nukleotider. Hvis vi ikke kan få dannet nukleotiderne, så kan vi ikke få dannet vores DNA. Og ellers kan bakterien ikke få dannet sit DNA. Og hvis at bakterien ikke kan få dannet sit DNA, så kan den ikke dele sig. Fordi den har brug for at kunne replikere sit DNA for at kunne dele sig. Hvis den ikke kan det, så får vi ikke forværret vores infektion, og så kan immunforsvaret ligesom gå ind og tage sig af resten, når infektionen ikke kan sprede sig. Ja, og igen, vi kan bruge det ved penicillinallergier, og så kan vi også bruge det ved resistens. Så hvis at vi har taget en prydning eller andet, og det viser sig, hov, den er resistent, den her bakterie, den er resistent over for en masse ting, men den er følsom over for sulfonamider, så kan vi bruge dem. Ja, og den kan også i kombination med et andet præparat. Vi har ikke så mange sulfonamider i Danmark, som vi bruger alene. Vi kan bruge det i kombination med et andet præparat til en form for pneumoni, som er en lungebetændelse. Så der bruger man det nogle gange også. Ja, og så til sidst, vores sidste antibiotika her, vi vil kigge på, det er metronidazol. Og det virker ved, at det ødelægger DNA'en simpelthen i anaerobe celler. Og hvad betyder det lige anaerobe? Det er celler, der ikke behøver ilt. Så de behøver ikke ilt for at overleve. Og
Vi kan jo godt forestille os igen, hvis vi ikke kan få dannet vores, eller hvis vores DNA bliver ødelagt, så dør cellen simpelthen. Fordi hvis den ikke har sine opskrifter på alle dens proteiner, så kan den ikke leve. Og det kan jo bruges i de her anaerobe celler. Og anaerobe celler, de er jo oftest, hvor der er et meget iltfattigt miljø. Og det kan for eksempel være i vagina, bakteriel vaginose, så kan det være Helicobacter pylori. Det er jo den her, det er den her bakterie, som er meget stærkt associeret med mavesår. Og i mavesækken, der er også iltfattigt miljø, så der trives de. Og også andre byld- og amøbeinfektioner. Så her kan det bruges i de her anaerobe celler. Et eksempel på metronidazol. Et præparat, det er Flagyl. Ja. Og så går vi videre til de antivirale midler. Og igen kan vi kigge lidt på navnet anti imod vira, virale virus. Så det er midler mod virus. Først kommer vi ind på midler mod herpesvirus, så midler mod HIV. Ja. Men altså vi starter mod eller med de her midler mod herpes. Og der er flere typer herpes, end man måske lige ved eller havde forestillet sig. Vi har vores herpes simplex virus 1, vores herpes simplex virus 2, herpes varicella zoster og flere Epstein-Barr virus. Og de giver nogle forskellige kliniske billeder. Så herpes simplex virus 1, det er det vi oftest vil associere med forkølelsessår. Det første gang man bliver smittet, så kan det godt give nogle mere voldsomme symptomer, som feber og smerte i muskler og led og nogle forskellige ting. Lidt mere voldsomt hævet lymfeknude og meget smertefulde sådan sår måske, eller blister omkring munden. Anden gang, og de efterfølgende gange, hvor der går udbrud, så vil det være mindre oftest. Mindre symptomer. Herpes simplex virus 2, det er det, vi oftest forbinder med genital herpes. Igen, første gang, så kan det være mere voldsomme symptomer, og så bliver det lidt mindre de efterfølgende gange. Herpes simplex virus 1, det kan også godt give genital herpes. Det er bare ikke så ofte. Og det samme med herpes simplex virus 2, det kan godt give de her forkølelsessår. Det er bare ikke så ofte. Og som man kan se, så kan det også give nogle andre symptomer. Altså man kan også få noget meningitis med herpes simplex virus 2. Alvorlig tilstand, meget alvorlig tilstand. Og noget encefalitis, så det kan også give nogle trælse ting, men det er sjældent. Ja, og en anden herpesvirus, herpes varicella zoster, som vi snakker om, det er skoldkopper og helvedesild, så det er også en herpesvirus. Og det her Epstein-Barr-virus, det er kyssesyge, så ja, mange forskellige typer. Og hvad giver vi mod det? Der kan vi give det her acivir. Og acivir, det hæmmer DNA-syntesen i celler, hvor at herpesvirus har inficeret. Så det er udelukkende i de celler, hvor at lægemidlet virker, og det er jo smart. Så hvis vi ikke kan få brugt vores DNA, så kan vores herpesvirus ikke formere sig, og så kan vi ikke få dannet nye herpesvirus. Virus, det gør jo egentlig det, at de går ind i cellen, og så overtager de simpelthen cellens maskineri til at danne flere virus. Og hvis vi ikke kan få dannet nyt DNA, så kan vi ikke få dannet nye herpesvirus, og så bremser vi den her infektion, og så kan immunsystemet jo også hjælpe til selv. Midler mod HIV. Ja, der har vi igen i sygdomslære, der kigger vi på vores HIVs livscyklus her, som vi ser herover til højre. Og vi har vores reverse transkriptasehæmmere. Og reverse transkriptase, hvad er det lige? Så HIV, det har, vi har vores HIV-virus her, og inde i HIV-virusen, der har den noget M, noget RNA, og det RNA, det kan så blive oversat til DNA ved hjælp af vores reverse transkriptase. Og det DNA, det kan så gå ind og sætte sig i cellens eget DNA, og så kan den ellers bare producere HIV, forskellige bestanddele til HIV. Ja, så den går simpelthen ind og blokerer den her, eller hæmmer den her reverse transkriptase, så vi ikke får dannet det her DNA.
Derudover så kan man give proteasehæmmere i kombination med vores reverstranskriptasehæmmere. Og de her proteasehæmmere, de virker i protease, som findes i den her færdige, eller ikke helt færdige, virus. Fordi den stopper nemlig vores HIV-virus fra at modnes. Så den HIV-virus, vi får ud, det er en ikke modnet HIV-virus, som så ikke kan inficere videre. Så på den måde kan vi stoppe eller bremse den her infektion. Ja, og så til sidst de her fungicidmidler. Og fungicidmidler, det er jo midler mod svampeinfektioner. Det kan man også se i navnet. Og der kan man både få lokal og systemisk. Og det, vil jo, det er jo lokalt, det kunne fx være en creme, og systemisk, det kunne være piller. Og det kommer ind på, hvor slem infektionen er. Hvis man har fodsvamp for eksempel, så vil det bare være lokal behandling. Hvis man har neglesvamp i flere negle, hvis man har over 4 negle, over 3-4 negle, så vil man skulle have en systemisk behandling med piller, og det kan være en længere omgang. Det kan være en behandling på 3-4 måneder, og det vil det være. Så det tager noget tid. Nogle eksempler på de her fungicidmidler, det kunne være Prontan og Prontacort. Prontacort, det her også et lokalt middel, en creme, man kan få til at bekæmpe svampeinfektion. Ja, det var det for vores gruppe J her. Så vi ses igen til næste gruppe.